12 søskende, det er i dag, søndag den 14. december og den 3. søndag i advent, hvilket selvfølgelig betyder, at det er min tur til at lave en video til jer, og at jeg skal tænde endnu et lys i min adventskrans. Tiden nærmer sig for, at det nuværende semester skal til at slutte, og det betyder selvfølgelig, at jeg skal til eksamen. På Multiplatform Storytelling and Production, eller MSP, er vores eksamensopgave i år, at vi skal lave en Kickstarter-video. Kickstarter er selvfølgelig den her hjemmeside, hvor man kan gå ind og pitche et projekt, og hvis folk så synes, at det her projekt det lyder fedt, så kan man så vælge at støtte projektet. Typisk vil der så være nogle forskellige niveauer. Hvis du giver så mange penge, så får du en eller anden form for gevinst ud af det. Så får du en t-shirt, eller også så får du produktet, før andre får det, eller sådan noget i den stil. Ikke? Vores opgave består så i, at vi skal lave en video, som kan repræsentere det her produkt, vi så har fået udstukket, og som samtidig kan få folk til at gå ind og donere deres penge til projektet. Til den her film, som vi laver i min gruppe, der har vi så fået den her geniale idé, at en af indstillingerne i videoen skal være en timelapse. Så vi var altså to, der begav os ud i Aarhus' gader for at finde det helt rigtige sted at lave den her timelapse. Vi prøvede nogle forskellige steder, før vi besluttede os for at lave den fra toppen af klokketårnet i Aarhus Domkirke. Det klip, I ser her, er selvfølgelig ikke den rigtige timelapse, men bare sådan en lille testvideo, som jeg lavede på min telefon. Men det giver ligesom en idé af, hvad den her timelapse kommer til at være. I weekenden her har jeg så været til julefrokost. Den årlige MSP julefrokost løb nemlig af stablen i går aftes, og det var med næsten alt, hvad dertil hører. Alt lige fra julehilsner og snaps til dans og pakkeleg. Og nu vi snakker om pakkeleg, så er det faktisk noget, jeg går utrolig meget op i. Jeg er som sådan lidt ligeglad med at få selve pakkerne, fordi jeg ved, at der er mange, der bare finder noget hurtigt til en 20'er, som de lige pakker ind, og det plejer ikke altid at være det allerfedeste, man så finder på. Det er også fair nok. For det meste så får man også at vide, at budgettet til den her pakkeleg ligger på en 20-30 kroner, sådan noget i den stil. Det giver mening. Jeg plejer bare gerne at ville komme med noget, som jeg selv synes er sjovt, og det kræver typisk lidt mere. Derfor fik jeg i år lavet to kasketter, men til denne her, med mit navn på. Stop dig selv. Det er selvfølgelig en gave, der kommer ud af en lang tradition af andre ting med mit navn på. For eksempel er der Martin Riise Nielsen t-shirten. Og selvfølgelig Martin Riise Nielsen koppen. Og det er selvfølgelig bare nogle af de ting, som har mit navn på. Det er måske en lille smule over budgettet, men så må det sgu være. Hvis man gerne vil lave en joke, så må man sgu gå all in på den. Det betyder bare, at jeres julegaver bliver en lille smule mindre. Til de her pakkelejsgaver, som jo i sagens natur kunne havne hos hvem som helst, vil jeg også gerne lave et lille til- og frakort. Og også på den front valgte jeg at gå all in. Derfor gik jeg ud og købte noget specielt papir og nogle specielle kuverter for at få lavet det her. Et til- og fra brev. Jeg sad så med pen og blæk og skrev de her to til- og fra breve, som jeg så efterfølgende kom i konvolutterne og forseglede med et godt gammeldags lakssejl. Naturligvis med et M på, fordi all in. Ikke? Jeg synes selv, resultatet blev ret godt, og så har det altså også noget charme over sig med sådan et gammeldags håndskrevet brev. Jeg synes bare, der er noget sjovt ved at gøre så meget ud af noget, der er så fuldstændig ligegyldigt som en pakkeleg. I øvrigt så var den her julefrokost jo også en anledning for mig til at få luftet mit helt nye jakkesæt. Men det er en helt anden historie. Indtil næste gang, så må I have det rigtig godt, og so long.